Se, hvordan man monterer skinner til Tendinbox A-Design skuffer. Brug mindst 3 skruer til hver skinne, en fortil i midten og bagtil. Pas på, at du ikke bruger længere skruer end skabets tykkelse. Begynd nederst i skabet. Denne skinne er trukket 5 mm tilbage fra skabets forkant, fordi der er tale om en bakke. Monterer du en almindelig skuffe, så træk blot skinnen helt ud til skabets forkant. Vi arbejder som sagt nedefra og op, og de næste skinner monteres først, når du har monteret skuffen og finjusteret skuffefronten. Afstanden er ca. 10 mm fra skuffefrontens overkant til næste skinne. Du skal kun bruge en distanceliste, hvis du monterer en bakke bag en låge. Da vil bakken nemlig støde ind i lågen, når du trækker den ud. Læs mere om distancelister på webshoppen. Det er kun i den side, hvor lågen er hængslet, at der vil være brug for distancelister. Og kun ved bakker. Gå tilbage for at se næste video.